og velkommen til en ny video. I dag har vi Albert Emos Nielsen, 5. dag i Lindved skole. Ej, bare søg på Albert Emos, så kommer det frem. Søg det på YouTube og abonner. Og det staves E.G. Mose. Ja. Okay, og i dag der skal vi spise Det er normalt. bacon beans. Det er bare chili beans. Og det er, du skal forestille dig sådan nogle jelly bean, hvor det er sådan nogle bacon, der ikke er blevet ristet eller noget. Bare sådan en rå bacon, det smager i. Det stinker. Åh. Man får ind for strøm sådan noget jordbærspray på. Og så bare bilde ind, at det var sådan en jordbær. Lol, hvorfor er jeg rødt? Nå, Det er det. Kom. okay, prøv det. Ej. Ja, Hvis I skal... Ej, hvad gør vi? Eller? jeg spiller det ud her. Ja, vi spiller ud på vores tallerken. 3, 2, 1. Nej, jeg tør ikke bide i den. Ej, bare smagen. Jeg kan ikke smage. Jeg må bide. Nu skal jeg nødt til at klare. Okay. Jeg spiller på skærmen. Skal jeg slikke det? Du spiller der. Det gør jeg. Få det væk. Okay. Okay. Prøv at se vores tallerkener. Jeg vil bare sige, at jeg er startet på YouTube igen, efter jeg har fået et par venner, der også er startet, så nu kan jeg lave videoer med dem. Ja. Så, Og husk, gå ind på min YouTube. okay, hvis jeg du får en skala fra 1 til 10, hvor klam var den her ben så? En 7. 9. Nej. Hold